Halløjse, din fræksak. Jeg bliver helt bange for dig. Nej, det skal du ikke. Ej, hvor er du bare fin. Ja, er ikke fin? Det er noget af det nye Halloween, vi har fået, ja. Det er det. Ja, det er mega nice. Altså, hvad har du taget på? Hvad har du egentlig taget på? Jeg har taget en spencer på. Ja, jeg kommer lige helt tæt på, fordi der er altså noget med lyset herinde, det, fordi den er så ikke... Den er græsgrøn. Den er græsgrøn, den er sådan mere teal her på kameraet, jeg ved ikke lige hvorfor. Ja, der, så rammer vi nok mere end for det lyset. Ja, den er græsgrøn, cowboyderstof. Ja, og det er en spencer. Det er det. Og så er der lommer i. Og så er der lommer i. Er der stræk i? En lille smule. Ja. Hvad størrelse er du på? Jeg har en small på. Ja, og plejer du at bruge en small? Ja. Ja, jamen så er alt jo godt. Ja. Ja. Og så har den jo flagmus på, men ved du, hvad vi lagde mærke til? Hvad var det, vi lagde mærke til her på knapperne? Ja, det var flagmus på selve printet og bonnier på knapperne. Flagmus og kaniner. Så du kan også bruge den til påske. Ja. Alt er godt. Ja. Ja. Og den er græsgrøn. Jeg pointerer bare lige, den er græsgrøn. Ja, meget, meget, meget fin. Sorte flagmus. Ja, og den er jo ikke lige så lang, som det, vi plejer at have. Nej. Kan man have skørt under? Altså, jeg har lige prøvet, ikke også? Og det blev ikke godt. Det var ikke godt. Nej, det var ikke godt. Nej, så måske... Så nej, jeg vil ikke tage skørt under den. Måske man bare skal have den sådan der. Men det kan også noget. Jeg synes, den er så fin. Ja. Altså, virkelig, virkelig fin. Åbnes med knapper i siden. Åbnes og lukkes. Ja. Ja. Helt og aldeles A-fason, der er tilregnet en god lille røv i, så den bliver heller ikke kort bag til. Nej, det kunne I jo se. Og så er der en lomme foran. Ja, ja også. Herinde bagved. Ja, så er der en lille forlomme. Ja. Så du behøver ikke give baglommer. Nej. Har der baglommer i? Nej, det er der heller ikke. Der er ingen baglommer. Ja, den, så kan du justere stropperne, så den behøver ikke at sidde så langt oppe. Den kan også sidde længere nede, hvis det er det, man er til. Og man kan også have smækken nede, så det bare bliver en nederdel. Ja. Mega, mega sød spencer. Mm. Hvor kan man købe den hen? I kæfter herinde i Roskilde hos Lille Malene. Ja. Du kan også godt købe den i Vejle. Ja. Og på vores hjemmeside. Ja. Lillemalene.dk. Jamen tak skal du have, søde Mini. Hej, hej.